tiden. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbærs, min kanal. Velkommen til. Vi prøver lige noget nyt, fordi det der med at sige godmorgen, godmorgen, det skal man bare. Det skal man. Klokken er 5 om morgenen. Det er det første, man skal sige til hvem end man møder. Det er meget høfligt. Det er meget normalt. Det er kutyme, tror jeg nok, det hedder. Det er vel længe siden, jeg har brugt det ord, og nogensinde har haft en sammenhæng at bruge det i. Yes. Der er is på bilen, der er is på græsset, der er frost ud over det hele, så jeg har faktisk lidt småtravlet her til morgen. Det er lidt øv. Så det er ikke noget, der ved. Sådan livet, vi skal gerne spise, vi skal stadigvæk gerne overleve. Vi skal gerne... Vi lever ikke for at spise, vi spiser for at leve. Det kommer an på, hvem man er som person, tror jeg. Yes. Jeg er i gang med morgenmaden, kunne du nok høre, og det kaster jeg mig over med det samme, fordi jeg skal ud og have fjernet is på begge køretøjer. Så jeg har ikke meget tid at give jer i dag. Godmorgen og velkommen til bussen. Der må jeg godt nok sige, at jeg glæder mig meget til, vi får asfalt på igen. Jeg kan komme ind under taget og holde, hvad jeg plejer at holde, eller inde i garagen. Det må jeg sige, det savner jeg godt nok lidt. Men igen, så har jeg stadigvæk bussen, der skal renses for is. Og selvfølgelig, det er ikke det helt store. Der er et oliefyr i, men det virker ikke lige i øjeblikket, så det er altså lidt øvbøv. Men så lang tid tager det heller ikke om at skrabe. Og vi har en... kan I se det? Den er måske gået så en tur, eller det er ikke så godt. Det ved jeg ikke, vi kan se, men det kan jeg se. Og så er der en der, eller også så er det bare ikke, fordi den er fået ordentligt varme endnu. Vi finder ud af det. Det går nok. Men det er dejligt nemt at skrabe. Det er ikke sådan noget dybt frost, vand, et eller andet siddende. Jeg ved ikke, hvad vi skal kalde det. Der er forskel på sådan noget pjat her, åbenbart. Og det vidste jeg... Det vidste jeg godt, fordi jeg har skrabet i mange år. Så det vidste jeg bare alt om. De har da ikke vidst det. Nej, jeg vidste mere end jer. Nej. Yes. Og så lige forruden. Så den er altid hårdere, fordi den ligger ned imod de der små sigeruder der. De er bare så dejligt gode. Vi finder lige på en anden lave. Flash at the baby. Det står lige der. Du finder også godt sådan den vej der. Skal have en god dag. Vi ses, skal jeg. Så giv mig en krammer og test på flæsk og alt muligt. Lige som vi går. Gør en god dag. Vi ses. Hvad? Hvad sagde du? Hvad sagde du? Flash the baby. Doodaloo. Hun er meget generet her til morgen. Jeg ved ikke lige, hvad det går ud på. Om det er, fordi der er is på forruden. I don't know. Jeg skal hjem og have renset bussen for is. Og så er vi dem, der rullet dog. And yes, they all know. You're in and you're out. You're up and you're... Den fik jeg lige på hjernen, dengang vi sad og hørte et eller andet i radioen. Så det var bare træls. Og nu kommer en bip. Yes, you're in and you're out. You're up and down. Og sådan noget. Men det var fordi... you a PMS. Nå, det er det der med, at man har en sang i hovedet, og man kan den, men man kan den ikke ordentligt. Så er man sådan, tager de der brøk, bider og sådan noget. Og så lige så kunne min datter godt høre, at der er et eller andet, der virker bekendt. Det der, you're hot and you're cool. Ja, det er så. Var du sej, stumpe. Nej, Emma, hun var lige lidt generet her til morgen, og havde ikke rigtig lyst til at deltage. Og det skal hun også have lov til. Sådan er livet altså en gang imellem. Og jeg synes egentlig også, det er lidt irriterende, at jeg skal aflevere hende så tidligt om morgenen. Fordi det er først 36, og den er 12 lige nu, at hendes tog det kommer. Det er lidt irriteret over, men det er fordi, jeg skal også hjem, og hvis min bus der, for eksempel her til morgen, der skal jeg hjem og køre bussen ren for is, ikke? Altså det kan tage en krig også, og den skal varmes op, og det er en gammel diesel, og den hakker og pokker og gør alt muligt andet, den ikke skal og sådan noget. Så det er heller ikke super godt. Yes, jeg skal passe på med at sige for mig i dag, fordi at jeg er lidt i tvivl om, hvordan jeg lige skal klare det med at klippe videoen sammen her i dag, fordi jeg skal nordpå, jeg har en datter, jeg skal hente klokken 19:45 eller sådan et eller andet i den stil. Og så har jeg noget hypnose, jeg skal deltage i også. Så det er sådan lidt... Jeg ved ikke lige, hvordan jeg klarer den. Så det kan godt være, at I ikke får så meget arbejde i dag. Og så prøver vi at se, om vi kan få noget ud af det senere. Eller også så ender jeg bare med at snakke, ligesom jeg plejer, og så bliver det bare en mega lang video. Ligesom plejer. Nu siger jeg plejer. Vi er oppe på 4. Det her det er 5. dag. Det er vlog nummer 5. Vi skal også have noget, hvor jeg bare... det har jeg glemt. Jeg gik hurtigt i gang. Nu lavede jeg den der fine vlog-side der i går med opstarten der, også selvom jeg står og snakker, og så har jeg bare lavet sløret. Det kan jeg godt se, det har jeg ikke fået. Det har jeg ikke fået med. Det kunne gå, det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal gøre det, men jeg skal nok finde på det. Jeg skal nok finde en løsning. Jeg skal bare have et klip på sådan et par sekunder eller sådan noget. Ja, det skal jeg vel. Nå,
Så skal vi til at køre. Barnen er afleveret i Hobro. Og så er der sådan set bare forrenset den her forrude her. Den er ikke så lille, det andet, altså, ikke? Så lad os se, om vi ikke lige kan få det orden på meget, meget kort tid. Det var rart. Jeg har en, der har glemt at lukke igen, eller låse igen. Det der kære køretøj, det skal jo gerne låses, når man som regel forlader det. Der kommer vist en radiobil der. A little radio car. Se, jeg har det så varmt, ikke også? Ind i den anden bil, at jeg har smået ærmerne op, og så kommer ind den her frossen kasse her, men det er bare ikke... Der er ingen glæde over det. Til starten vil jeg gerne sige, tak fordi I alle sammen kom. Tak fordi I gad komme. Tak til dig, fordi du gad se med her. Nå, det næste jeg gerne vil sige, det er, at min egen personbil sagde minus 2 grader, da jeg startede med at starte den op og køre min datter og det der pjat der. Det næste, det er altså, at jeg sætter mig over i bus... Nej, stiger ud af privatbilen, og så siger den... 0 grader. Så kommer jeg herover, så siger den plus 1. Så bare på den lille halve time, jeg har været nede og afleveret min datter. Flash the baby! Jeg selv, det var skægt, det kunne tage. Derfor bruger vi den lige her. Så. Jeg synes bare, det var hurtigt, at den steg i grader fra minus til plus. Og jeg vil sige, bussen her var noget nemmere at rense forruden på, end jeg havde regnet med. Fordi jeg lagde mærke til min egen privatvogn. Det var faktisk rimelig bøvlet forrude med en enormt dejlig sideruder. Sindssygt dejlig sideruder, som jeg, wow, hvor kom det lige fra? Jeg ved det ikke, det faldt nærmest bare af. Altså, jeg kigger på det, og så faldt det af, du. Og så var der en ting mere, jeg gerne vil sige. Hvad var det? Jo, så var der den her bil her, ikke også? Jeg tror, det var den selv samme bil i går, fordi den blinker i sindssygt god tid, og den ved, at den er på en hovedvej. Den ved, at den skal dreje. Og den ved, at der ikke er nogen svingbane, så den indikerer i rigtig god tid, jeg vil gerne dreje. Og den havde mig også bag ved sig i går, jeg ved ikke, om den selv har bemærket det eller noget som helst. Men i det, jeg får at vide, at du gerne vil blinke, så har jeg en mulighed for at tænke, okay, jeg tager lige og giver dig lidt afstand. Vi tager lige og sætter farten ned, og vi prøver lige at se, om vi ikke kan tilpasse den kørsel, vi er i gang i, sådan så du kan nå at, uden at skal bremse helt ned, og så dreje, eller et eller andet den stil dreje, ikke så? Sådan så vi har et flow i trafikken, det kan jeg godt lide. Og især, jeg kan rigtig godt lide, når folk ud over mig indikerer i god tid, at der skal drejes. Jeg har et kryds i en by herude, hvor der heller ikke er sådan noget der. Jeg blinker 200-250 meter før, fordi folk de ligger på den landevej med 90 km i timen. Og jeg er bedøven ligeglad. Jeg slipper speederen, jeg træder ikke på bremsen. Og jeg plejer som regel at få den ned ved de der 200-250 meter. Der plejer jeg at få den ned til en hastighed ved at give ned samtidig til en fornuftig drejehastighed, som ikke er 20 og heller ikke er 60. Men jeg tror, den ligger på omkring, jeg mener, den ligger på omkring 40-30 stykker i et sving. Så derfor så vil jeg bare lige sige, at jeg har dyb respekt og ros til sådan nogle personer, som indikerer, hvad de gerne vil, både i rundkørsler og på landevejen. Fortæl, hvad du gerne vil. Kommunikation er en vigtig del. Det er det. Det er virkelig en vigtig del. Og det er det også i et parforhold. Hvis du skal have dit parforhold til at køre rigtig godt og grundigt, rigtig dejligt, rigtig godt, så skal du kommunikere med kæresten, for ellers så får du bare helvede i den ene eller anden retning. Og det er den eneste måde, man kan fortælle, om man har det godt, eller har det skidt, eller ikke har det sådan et eller andet. Det var bare lige det, jeg vil sige. Tilbage til arbejde. Fordi jeg er faktisk ude ved skolebarnet, der skal til at samle op nu her. Jo, så det er lige, det jeg gør. Nu havde vi en smuk solnedgang i går, og så synes jeg lige skal se en smuk solnedgang, eller opgang her til morgen. Det er måske ikke så tydeligt nu, det ved jeg ikke. Men jeg synes faktisk, det er ret pænt. Den matcher utrolig godt, det der gik ned i går. I er i en dum vinkel og sådan noget, men det er fordi, at der er børn i bussen. Og jeg kan ikke gøre for, at solen står sent der. Den er 08 nu, jeg tror, jeg så den 7.55. Altså på den korte tid, hvor den et eller andet sted har med de 6 minutter der, ikke også? Da den bare skiftede kulør og skiftede farve og udseende og alt muligt. Og man skulle have haft den for 7 minutter siden. Jeg håber, jeg kunne nå herop, fordi jeg vidste, at der var fuld udsyn til at kunne få det der fulde syn der med udsyn på. Det gik sig ikke. Nå, så desværre, så blev det ikke ligesom brinderne håbede på.
ærgerligt. Jeg fik så heller ikke ham der skoledrengen af en lærer. Skoledrengen, han er faktisk universitetsdrengagtig noget. Han går på gymnasiet, og han er søn af en skolelærer. Op på den skole, hvor jeg afleverer børnene på. Yes. Ham fik jeg ikke i dag. Ærgerligt bagligt. Sådan kan det jo gå, når man ikke får sin vilje. Så jeg blev sendt hjem, så tænker jeg, så kører jeg lige over tanker. Fordi det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide at have fuld tank, så uanset hvad jeg bliver sendt på, så kan jeg nå frem og tilbage og hjem igen. Så det er dejligt. Yes. Jeg kører på anlægget for tank. Det kan godt være, det ikke er meget, jeg tanker, men det er bare rart nok at have en... Det giver ro i sjælen at have en fuld tank. Jeg har lige noget angående med Mercedes, jeg vil sige, ikke også? Når man kigger på stjernen, ikke også, så er den altså lækker. Den gode stjerne, ikke også? Jeg vidste ikke, og jeg har heller ikke set det på andre biler. Det her trinbræt hernede, ikke også? Det er altså så, du kan nå op i toppen af din forrude. Og det er jo meget smart. Det er da smart. Det vidste jeg faktisk ikke. Jeg har ikke set det på transporter, som også er en tysker. Så altså en tysk stjerne, de skal have lidt respekt, synes jeg. Det synes jeg, de skal. Og især for det trinbræt der, fordi det gør, at du kan nå op foran. Og nå det hele toppen af din forrude. Og jeg ved ikke, hvor mange af der ved dem. Jeg vidste i hvert fald ikke, før der var en, der stod og pegte det ud for mig. Og det er ikke altid lige nemt. Det er ikke altid lige nemt at vide alting, når man ikke ved det. Før man får det at vide, så er det meget nemmere at vide det. Fordi så ved man det, for så har man fået det at vide. Og samtidig så skal man huske at tage ved lære af andre folks fejl. Det er faktisk okay. Der er ingen grund til at opfinde en dyb tallerken flere gange. Det er der bare ikke. Næksen, bæksen, Karen Bliksen. Og det her, det er ikke en julehue, det er ikke en nissehue, det er bare en muffedisse. Ikke også? Muffedisse. Ja, hvis den endelig er noget, så er det min anti-julehue. Fordi den er sort i bunden, ikke? Hvor den anden, den er hvid. Og den er ikke rød, den er kamuflageret, ikke også? Det er faktisk militær, den er totalt militær, mand. I lyserød. Den er totalt hjerte... Den er hjertemilitær, mand. Det er shitter, mand. Den er hjertemilitær. Du får dog ikke mere militær end en kærlighed, du. Jeg skal have min sjæl på, kan jeg høre. Det er så fedt, I lige kommer ind under der, og så lige kommer med i påtagningen af sele. Det er bare fedt, jeg får bare lige en fed oplevelse. Så er der vand på kørebanen! Og det skulle vi sikkert have haft slow motion, men det får vi ikke. Men det skulle vi have haft. Jeg har lige holdt en lastbil hernede af vejen, ikke også? Og den dufter bare dejligt. Hvorfor? Fordi der er asfalt i bagmåsen der på den. Jeg kan dufte. Jeg kan godt dufte nu. Og den der op, der er helt sikkert også asfalt i, fordi det var den gang, da jeg kom forbi den, jeg duftede det for alvor. Det dufter sindssygt godt. Jeg tror aldrig, jeg har set så mange biler ude på den her strækning her før, så folk de er nok ret irriteret over det. Men det er lige straks overstået, fordi jeg er i gang herinde. Det er fedt. Det er fedt. Det kan vi godt lide. Smine asfalt på vejen, så vi kan komme ind og kapere og sådan noget. Og det bliver bare godt. Se, kommer lasterbilen bakken herovre. Han er bare mega dygtig. Jeg bakker med. Han skal med asfalt nu. Det bliver så fedt med asfalt. Ja, yes, det er det. Kommer lige bakken der, og han er mega sej til at bakke der. Halle buf. Halle buf. Kom i gang. Jeg prøver virkelig at overdøve Robbie Williams over i radioen. Sådan. Så kan vi få noget fred, og så kan vi have lov at optage fred og ro. Nej, så fandt du lige bifuglen her, så var bifuglen, og det var så fin bifugl, og den bifugl, og det var den fineste bifugl, og det var så flot bifugl, ikke? Ja, den er så fin af befuld. Den er så fin af befuld. Er der befuld? Hvad skal der befuld? Da. Skal vi gå ud og kigge noget lygtepæl, Kirsten? Okay. Vi går lige ud og kigge noget lygtepæl. Med andre ord, så er jeg kommet hjem. Yes. Hvad er bof? Lygtepæl, frøken. Lygtepæl, tak. Ja, det er keyword herhjemme, og det er min far, der startede det. Nå, det er 8.48, og jeg har lige læst en besked fra hende, som skal hypnotisere mig i aften. Må desværre aflyse, da jeg har fået mellemørsbetændelse. Forstår skis med godt,
at børn græder, når de har det. Åh, så det går ondt. Yes, så hun har fået en mellemøvsbetændelse, det var da træls. Så ønsker vi hende god bedring. Og så tænker jeg lidt, om jeg ikke lige skulle lave en timelap af de her asfalteringsfolk her. I hvert fald bare sætte den op. Så kan jeg tage en halv time. Jeg aner ikke, hvor lang tid det tager for dem om at ligge, og hvor meget de ligger og sådan noget. Men jeg kunne virkelig godt tænke mig at have en timelap af nogen, der arbejder ude på vejen. Jeg overvejede også dengang, da der var nogen, der gravede, men det tog simpelthen bare en krig og en uge for dem om at... Ja, måske stille kameraet udenfor, men det er også rimelig køligt derude, så det ved jeg ikke, om det er en god idé. Den anden idé, det var at sætte det ind på min datters værelse, og så eventuelt lægge gardinerne rundt om, sådan, så der er mørkt bagved, så skulle den helst ikke blive generet af refleksionerne i glasset. Det var i hvert fald tanker, jeg havde gjort mig. Fordi jeg tror, det kunne være lidt fed at have nogen, der... Jeg har ikke nogen timelapse. Jeg vil gerne have en timelapse. Jeg vil gerne have en fed timelapse. Af nogen, der arbejder. Arbejde Mark Frey, jeg kan godt lide at se på arbejde og alt muligt andet, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige. Nå, men jeg sidder her og skal til at redigere, og det bliver fedt. Gør jeg har så været inde og redigere lidt, og det var dejligt lige at få styr på det. Jeg har fået en information på min telefon om, at jeg har pause. Fordi jeg skal nemlig hente skolebørn efter 11.30, så skal jeg køre herfra. Fordi så skal jeg nemlig til Skørping Skole og hente dem... klokken 12 børn. Og så for at jeg lige får noget i mausi, ikke? Så har jeg simpelthen lige valgt at lave varm mad til middag for en gang skyld. Rester. Yes, hva? Det ser bare guft nam ud. Vi havde lidt ekstra spaghetti past et eller andet fra i går, som jeg tænkte, det smider jeg ikke ud. Jeg smider det lige på panden sammen med noget af det kød, som der var i overskud. Og så var der middagsmad til mig, uden jeg skulle have en rugbrød for en gang skyld. Det synes jeg lød lækkert. Man kunne jo faktisk godt lige... Ej, så bliver det bare alt for meget, så ved jeg... Det er det der med øjnene, de bliver bare ikke med det, ligesom maven den gør på samme måde på det tidspunkt, hvor det egentlig er nødvendigt. Fordi jeg stod lige og tænkte på, jeg har 3 æg tilbage inde i køleskabet, som jeg lige kunne tage og knalde over på panden, og så lige makke rundt med det der. Hvordan det så vil blive eller noget, det ved jeg ikke, men så vil jeg få ryddet op i køleskabet. Det er simpelthen det er de underligste, dummeste ting, jeg gør. Da, det var bare lige hurtig info. Jeg skal op og hente min datter i Aalborg i aften, fordi hun er til noget, der hedder skyggebørn. Skyggebørn, og det drejer sig om børn, der har mistet deres forældre, eller en kær, som... Altså, det er en form for hjælp, en støtte. Noget, hvor de ligesom kan få lov til at snakke ud om det. Forældre har ikke lov til at være med, voksne har ikke lov til at være med, ud over dem, der står for selve gruppen og styrer ord og sådan noget. Så det synes jeg faktisk er en fed ting. Der skal hun op i aften. Okay, jeg har lige 2 ting, I skal se. Hullet er derhen om bag det hegn. Og jeg fik jorden over for min nabo herover. Og så skal I se noget endnu bedre. Fuck ja, hvad er det nyt af fanden? Det er så flot. Det er ikke det. Det her er slidlaget. Eller det her er toplaget. Nej, det er bundlaget. Det er bundlaget. Og så kommer der et slidlag, som så åbenbart er endnu stærkere. Så det her, det er... Men det er nu, man skal ud og køre med racebil, det er nu, man skal ud og stå på skateboard og rulleskøjter, fordi asfalten, den er bare glat som aldrig før. Så det er altså lidt optur, det må jeg sige. Klokken er 12, og jeg skal op til Skørping Skole og hente elever på Skørping Skole klokken 12. Så klokken er ikke 12 endnu, den er 11.30, det ved jeg godt. Jeg er ikke lige helt perfekt med de der tidspunkter der, og det er ikke så godt. Hej. Hvad laver den der? Jeg ved ikke, men den skal fandme ikke være derinde. Den skal sørme ikke være derinde. Den skal saftsuse ikke være derinde. Den hører ikke til derinde. Den kan bare blive væk, kan den. Så er der koldt igen, efter man har været ude herindefra. Og motoren ikke har kørt i et godt stykke tid, så er der altså køligt igen, du. Der går ikke lang tid imellem. Varmen den fiser hurtigt ud, når det er en... Og det er ikke på en sommerdag. Hvorfor jeg lige kom til at tænke på den, det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved det faktisk ikke. Og sagde jeg det bare. Både sagde jeg. Jamen, så forstår jeg godt de langhårede piger, hvis man ikke er vant til det. Det der med at have det lange hår, og så når man sætter sig på det, så vil kigge fremad. Og det må gøre ondt i hårrydderne. Godt, vi er dem der ruller. Skørping Skole. Klokken 12 skal de hentes. Sådan der, det var skolebørnene klokken her, klokken 12. Der, og så er de kørt hjem, og så skal de åbenbart en tur til Randers. Det tager kun 35 minutter om at komme der ned, men jeg skal hente 13, nogen af 40. Så spørgsmålet, om jeg skal være hjemme i 20 minutter. Og så tage afsted, og så eventuelt sikre mig... Det er bare fordi, jeg sidder nemlig og tænker på, jeg kommer ikke så tit i Randers. Jeg er ikke sikker på Randers, hvordan og hvorledes det hænger sammen.
fordi jeg har ikke været der så tit, så derfor synes jeg lidt. Kan jeg finde ud af, vil det være en god idé at tage afsted i god tid? Der er nogle af dem, de er altså færdige før tid, og det vil sige, så sidder de bare og venter på at komme hjem. Ja. Og jeg kender ikke Randers så godt. Spørgsmålet er, om der er gode steder og parkeringsmuligheder og sådan noget. Det ved jeg heller ikke noget. Der er faktisk masser af spørgsmål her, der irriterer mig lidt. Og ellers så skal jeg tage en resteplads længere nede, hvor jeg bare sidder og fedrer den på restepladsen og laver ingenting. Ja. Yeah. Det er egentlig et godt spørgsmål. Ja, et godt spørgsmål. Nå. En tur til Randers, E45, her kommer jeg. Nå, jeg sad så lige og fik en dum idé, fordi min bus den er ved at være lidt beskidt. Så jeg tænker, jeg kører da lige ned i Hobro, for jeg har en halv time at give af. Så jeg tænker, jeg kører lige ned til Hobro, og så får jeg lige vasket bussen. Det kan jeg lige så godt. Der er en maskinvask dernede. Ja, dogen skal længe leve, jeg ved det godt. Men det er faktisk, jeg har det faktisk okay med det. Det har jeg faktisk rigtig meget okay med. Fordi at selvom det kun tager et kvarter i hånden, så tager det tager et kvarter 20 minutter i hånden. Jeg tager nok en halv time om det, fordi jeg går øsler med det. Jeg synes ikke, det er sjovt. Jeg finder det ikke interessant spændende, og det skal behøves ikke gå hurtigt for min skyld. Men der er altid nogle andre, der skal ind og vaske, så man skal skynde sig. Og jeg bliver altså irriteret over det, fordi så bliver jeg trukket ud, og så laver jeg pletter, og så laver jeg søndag og helligdage og alt sådan noget. Og det gider jeg slet ikke bruge min tid på. Så vil jeg hellere give de der små penge der, og så komme ned og så få vasket ned i maskinvasken hernede i Hobro. Så det gør jeg lige. Så er den ski ligesom slagen, og så kan vi ligesom komme via i teksten, og så satser jeg da på, at vi kan komme ned til Randers, uden at vi kommer for meget over tid. Så nu håber jeg ikke, der holder 16 op i vaskehallen. Vi får se. Det bliver spændende. Sådan der. Det var simpelthen lige en tur fra Randers til Maja. Ja, yeah. Så er det over fat i skolebørnene, og så er det sådan set hjem. Og så skal jeg lige vinke til den her bussemand, hvis den gider at se mig. Det gjorde den, ikke? Jeg var også på stykket nede i Randers, altså Terndrup. Når vi på den anden side, Terndrup og Vebbestrup har faktisk haft et samarbejde på et tidspunkt. Og det er ligesom om, at det er ikke alle, der kender til det samarbejde, så det er ikke alle, der gider at huske at hilse eller vinke eller noget som helst. Og der er mange på den anden side, når vi kommer ned i Midtjylland, der er indebrændt, snæversyn. Jamen jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det, men hils det gør de bare ikke. Uanset om du så hænger halvt ud af bilen, eller vinduet, eller et eller andet for at hilse på dem, så får du ikke en hilsen igen. Og det gør man bare ikke af Terndrup. Det er jeg faktisk lidt skuffet over. Fordi Terndrup har haft et samarbejde med Vebbestrup, og Vebbestrup har haft et samarbejde med Terndrup. Og Vebbestrup har vist også haft et samarbejde med Midtbus eller et eller andet noget. Nå, det er også lige meget. Det er små ting. Jeg vinker alligevel, også selvom de ikke gider hilse retur. Det er deres hovedpine. Det er ikke mig. Nej. Så jeg er på vej over efter skolebørn. Og når jeg har haft skolebørn, så er jeg fri. Så skal jeg lige hjem og redigere. Og så skal jeg op efter min datter, så hun bliver hentet omkring 8-tiden og sådan noget. Så det er det, jeg skal i dag. Det er ikke sådan det helt vilde. Jeg skulle jo godt nok have været på det der, men det blev ikke til noget. Så det er bare øppe. Sådan kan det gå. Men igen, sygdom, det kan vi ikke gøre noget ved. Det kan vi ikke. Det kan vi ikke gøre noget ved. Sådan er det. Det er bare træls at være lille og syg. Jepper. Gør. Jeg smutter. Vi ses, når børnene lige er blevet afleveret. Så er jeg faktisk næsten samme sted som i går, og det er bare slet ikke så... Altså, solnedgangen? Nej, vel? Det er overhovedet ikke... Man er overhovedet ikke samme humør. Der var eddermed sprog. Det var bare så flot, den solnedgang i går. Og solopgangen i morges var også virkelig smuk. Og så er det bare mega mørkt og regnfuldt i dag. Så... Ja. Yeah. Jeg er på vej hjem. Jeg har lige sat de sidste skolebørn af. Og så skal jeg på et eller andet tidspunkt... Ja, jeg skal hjem og redigere, have lavet noget mad, og så skal jeg op og hente min datter. Ja, det er sådan set det, der kommer til at foregå. Så ved jeg ikke lige, hvad delen vi gør. Men jeg sidder og grubler her på landevejen. Det gør jeg mig. Det gør jeg altid. Det gør jeg faktisk hele tiden. Hele tiden grubler. Og det, jeg grubler i, det er sådan set... Hvis jeg nu skal noget, en weekend eller et eller andet... Jamen, jeg sidder bare og tænker i forhold til de her vlogs. En daily vlog, en daglig vlog, en vlog hver eneste dag. Det tror jeg ikke, jeg kan leve op til.
Ikke hvis jeg skal et eller andet i en weekend. Ikke hvis jeg... Jeg har ingen bærbar PC, og det er ikke sikkert, at jeg møder et internet. Altså, jeg har jo godt set, hvordan de andre YouTuber, de gør det. Men jeg skider mig ikke til at arbejde på bærbar PC. Jeg har lige spyttet 17... Jeg føler, at jeg lige har spyttet 17.000 kroner i en stationær PC derhjemme. Samtidig med, at jeg har en anden PC til at stå ved siden af, som skulle være min streaming-PC. Og så har jeg så min gamle bærbar. Altså, så skal jeg gå over, så skal jeg droppe det her bitte kamera her, og så gå over til... Men det gør jo så, at så kommer der jo dybde forskel og alt sådan noget i. Og det er jo lidt lækkert med det her GoPro, fordi hvis min datter står og laver noget om baggrunden, så kan I stadigvæk se det. Nu behøver jeg ikke lige være min datter, men det var det bedste eksempel, jeg kunne lige finde, ikke også? Hvis hun står der og tumler og laver underligere og sådan noget. Og jeg skal ikke fokusere på fokus, og hvor fokus det ligger henne. Ingen tvivl om, kvaliteten er pæn, og billedet er lækkert og alt muligt andet, men min bærbare PC kan bare ikke trække det her. Der er også en gang imellem, hvor min 17.000 kroners PC heller ikke kan, hvilket chokerer mig lidt et eller andet sted, fordi jeg tænkte, med flere kerner, så skal det her nok blive godt. Ja, men det bliver så godt. Det er helt vildt. Så det irriterer mig lidt. Men kernerne skal jeg så love for, når du skal rendere. Altså når du skal spytte din video ud, og du har klippet den og alt det der, og den skal ud af programmet og blive til en helt videoklip, som du kan smide op på nettet, ikke? Så sparker den mås. Det tager 7 minutter om en halv time. En halv time af det her, som den har svært nok ved at bearbejde under klippearbejde. Så det er jo det, jeg synes, der er sådan lidt sjovt et eller andet sted. Så det undrer mig lidt, hvordan det er, jeg lige skal håndtere den og klare den, eller hvad jeg skal gøre ved. Hvis der så kommer en weekend, og jeg ikke har en PC, og jeg ikke er bærbar, og jeg skal være et eller andet sted, eller jeg kommer sent hjem på en hverdag, så kan jeg heller ikke gøre noget. Altså, så bliver den ikke lagt op, som, altså, så bliver det sidst på dagen, eller sådan et eller andet, fordi jeg lige skal have det sidste med, og jeg skal lige have det klippet til og rettet til, og det, der er sket, og så videre. Det grubler jeg lidt i. Og det er først noget, man opdager, sådan, når man ligesom er begyndt at komme ind i den her rutine og vane og sådan noget der. Men igen, når man nu kigger på de store YouTuber eller andre YouTuber, så kan de jo sagtens klare det. Så burde man jo også selv kunne. Men jeg skal i hvert fald have fundet ud af, hvad er vigtigt og hvad er ikke vigtigt i sådan en vlog. Fordi, altså en halv time, regner ikke med, at det skal være hver eneste dag. Jeg regner med, at det her det er en begyndersituation. Og den har nogle faser, som jeg lige skal igennem. Og finde ud af, hvad stiller jeg op i bund og grund med tingene, som vi kommer derud af. Fordi det kan ikke passe, at det skal være en halv time hver eneste dag. Det skal det ikke være. Det bør det ikke være. Så det skal jeg lige finde ud af, hvordan jeg holder det nede, og hvad der skal være spændende og fortælle jer, og hvad... Ja, jeg tror, I får ideen. I har fanget ideen, det er jeg sikker på. Yes, godt. Det blæser helt vildt i dag. Helt vildt i dag. Jeg sidder lige og redigerer det sidste, jeg får sagt. Det er åbenbart, at det blæser enormt meget i dag. Og det gør det faktisk. Det hæver meget i rettet. Der var sådan en tid, hvor jeg sad og tænkte, at det var bussen, der var galt med, men det er selvfølgelig ikke det vinden, der har trukket i den. Nå, jeg har simpelthen været hjemme, jeg har fået redigeret lidt, og nu har jeg også gået hjemme og fået noget at spise. Så jeg skal lige have ruttet op her. Det er ikke så godt, det her. Og så skal jeg sådan set snart afsted, fordi min datter, hun skal jo hentes. Så jeg er næsten... Nej, jeg er ikke bagefter. Endnu. Men det kommer jeg nok. Det gør jeg nok. Man skal aldrig sige aldrig med en Brian. Aldrig sige aldrig med en Brian. Ja, rester med rester på, og så noget mere rester. Og der er stadigvæk en portion mere derude, så... Der er stadigvæk mad til en dag, hvor jeg lige tænker, det skal jeg nok lige få brug for det der. Det bliver bare mega godt. Måske man burde putte det i fryseren, men det vælger man selvfølgelig nok lige at være med. Jobber. En hel halv time er det blevet til igen. Jeg har meget svært ved at finde ud af, hvordan jeg skal komprimere det ned og gøre det til noget. Fordi der sker ikke noget fantastisk i løbet en dag, hvor jeg ligesom siger, det der skal jeg fokusere på, det der skal jeg fokusere på, det der skal jeg fokusere på. Det hele, det var sådan ens. Hvor der ikke rigtig sker noget exceptionelt ud over det. Så jeg er bange for, at vi ender med at få 25 vlog, der ligner hinanden, hvis jeg ikke snart passer på. Og så skal jeg finde ud af, hvad for noget, der skal være kort, og hvordan jeg gør det interessant og spændende. Det slår jeg mig med. Nu lufter jeg lige woofen, og så tror jeg tyr. Yay! Hej på dig! Hej. Velkommen hjem. Så er vi henne, hun er, vi er i Holland.